DR-dokumentargruppen sender nu Den Menneskelige Faktor, et program om smittede danske blødere. Altså, jeg var godt klar over, at det var noget, der kunne udvikle sig til AIDS, ikke? Og det var noget, man kunne dø af. Men jeg ved ikke, om mit lyse sind, eller på anden måde, altså den måde, man har lært at takle sygdom hele livet igennem, gjorde, at man måske sådan tog lidt let på det og sagde til sig selv, jamen for pokker, du kan jo ikke stadigvæk blive ved med at være uheldig, vel? Men det var jeg jo altså desværre. Ja, det betyder stadigvæk, at jeg ingen børn kan få. Og vi tør ikke planlægge så langt frem i tiden. For hvis jeg nu går hen og bliver syg, så er det trist, hvis man har planlagt en hel masse. Så det bliver sådan fra dag til dag? Nej, det gør det ikke. Det kan godt være en uge eller 14 dage. En måned måske. Men ikke sådan en halvår frem. Altså man har taget, synes jeg, for nonchalant på det. Og jeg mener altså selv, det skyldes, fordi vi er sådan en lille gruppe, ikke? På hvilken måde? Ja, vi er jo kun 300 blødere, ikke? Og der er cirka kun de 250 af dem, der får faktorpræparater, ikke? Men trods det er der jo altså 89, der er blevet smittet med HIV. Og der er indtil dato død 20 af de smittede. Men altså, vi fik jo så vores erstatning, som de så købte os af med 250.000 kroner. Det var, hvad vi var ved at stykket. Hvad synes du om det? Ja, altså, vi bløder, vi er jo dyre for samfundet. Vores faktor, det er et meget, meget dyrt præparat. Og nogle gange, så, altså, jeg har tit tænkt på, når vi nu er så dyre for samfundet, så betød det måske ikke, om der var 30 eller der var 90, der blev smittet, vel? Altså var det 90, så betød det ikke så stort, vel? Fordi så kunne man måske spare lidt penge i det lange løb, hvis nu de gik hen og døde af det, ikke? Blødersygdommen rammer kun mænd. Den er arvelig, og den er uhelbredelig. Men gennem de sidste 10-15 år har bløderne kunnet behandles med en ny medicin, der totalt har forandret deres levevilkår, så bløderne næsten kan leve en tilværelse som os andre. Medicinen hedder Faktor. Den bliver fremstillet af det blod, frivillige donorer leverer til danske blodbanker. Noget af det største glæde, jeg også har haft, det var, da jeg i 75 begyndte at få faktorpræparat i stedet for blod og plasma. Kan du huske det, da du begyndte på det? Ja, det var simpelthen en omvæltning i livet. Fordi at jeg kunne tage det, når jeg mærkede, at der var en blødning på vej, ikke? Men jeg kunne også tage det profylaktisk, således at hvis jeg vidste, at der var perioder, hvor jeg udsatte min krop for belastninger, ikke? Så kunne jeg også tage det der, ikke? Så det var en hel omvæltning, og jeg sagde, den er god.
Nu kan det også blive nemt at blive blødere, ikke? En flaske faktormedicin koster 5.000 kroner og rækker kun til behandling af én blødning. For at fremstille flasken skal 15 donorer give blod. Siden 1986 er alt det blod, danske donorer tappes for, blevet screenet. Altså undersøgt for smitte med HIV. Det er for at sikre, at hverken patienter, der modtager blodtransfusioner eller blødere, bliver HIV-smittet. Som en yderligere sikring mod smitte, bliver blødernes faktorpræparater også varmebehandlet. Men sådan har det ikke altid været. Før 1986 blev blødernes medicin hverken screenet eller varmebehandlet. At man ikke gjorde det, har fået tragiske konsekvenser for 90 danske blødere. Og hvad er perspektivet? Som man ser det i dag, og med de behandlingsmuligheder, der er i dag, må man nok desværre erkende, at alle efterhånden vil udvikle sygdom, og efterhånden også skride over i den fase, man kalder AIDS, medmindre man forinden altså når at dø af andre årsager. Og det er jo alle aldersgrupper. Den yngste, det er en knægt på 9 år, der er død af det, ikke? Og bliver smittet og død af det, ikke? Og så kører det op. Og jeg er formentlig den ældste bløder, der er HIV og AIDS i dag, ikke? Så tidligt som i 1982 finder læger i USA 4 amerikanske blødere, der har AIDS i udbrud. Og man bliver klar over, at blod og blodprodukter, herunder blødernes faktormedicin, kan være en smittekilde til AIDS. I januar 83 står der i det amerikanske lægetidsskrift The New England Journal of Medicine. Den kendsgerning, at blødere risikerer at få AIDS, står nu klar. Læger, der behandler blødere, må nu være alarmerede over denne risiko. I løbet af 84 finder forskerne frem til, at varmebehandling af faktormedicin kraftigt nedsætter risikoen for, at bløderne bliver HIV-smittet. Dette får den amerikanske sundhedskontrol til sidst i 84 at forlange, at al faktormedicin til blødere nu skal varmebehandles. I Danmark gør sundhedsmyndighederne intet. 6 måneder senere skriver Bløderforeningen til indenrigsminister Britta Schall-Holberg. Ja, vi har skrevet til hende et hav af gange. Vi har skrevet allerede den 13. marts og meddelt hende, at AIDS-situationen for bløderne var ganske katastrofal i Danmark, og at hun burde gøre noget absolut med det samme. Hun burde straks sætte en donorscreening i gang og testning af donorblodet, og hun burde ligeledes sikre, at alle bløderpatienter overgik til varmebehandlet præparat. Måneden efter opfordrer Verdenssundhedsorganisationen, WHO, alle lande til at indføre varmebehandling af blødernes faktormedicin. Maj 85 får Bløderforeningen svar fra ministeren. Sagen overvejes i ministeriet. På dette tidspunkt har følgende lande indført varmebehandling af faktormedicin. Australien, Canada, England, Israel, Kuwait, Luxembourg, Malta, Holland, New Zealand, Sverige og USA. 3 måneder senere får Bløderforeningen et møde med indenrigsminister Britta Schall-Holberg. Der sagde hun, at hun ville indkalde producenterne, de danske producenter af faktorpræparater til et møde for at se, hvornår de kunne varmebehandle præparaterne. Men vores ønske naturligvis har været hele tiden, at vi måtte skifte til de importerede præparater, som er varmebehandlet, indtil at de danske producenter er leveringsdygtige varmebehandlede præparater. På dette tidspunkt kunne man altså behandle bløderne med udenlandske faktorprodukter. Derfor ansøger flere danske læger Sundhedsstyrelsen om at få tilladelse til at bruge den mere sikre udenlandske faktormedicin til bløderne. Det forbyder Sundhedsstyrelsen. Lægerne tvinges til at bruge de farligere danske præparater, der ikke er varmebehandlede. Hvad var der sket her i landet, hvis man havde fulgt nogle af de anvisninger, som forelå for udlandet? Vi er bekendt med, at der var blødere, der blev smittet
i løbet af 1985. Og vi ved naturligvis også, det var jo en meget personlig erfaring for mig, at der var mange familier, der var utrolig angst ved overhovedet at skulle behandle sig selv i hele det år der, fordi man ikke vidste, hvordan de præparater var, som vi blev behandlet med. Man vidste ikke, om man rent faktisk stod i en situation, hvor man risikerede at påføre sig selv eller sit barn en sygdom, der var værre end blødersygdommen. Efter blødernes mange henvendelser beslutter indenrigsminister Britta Schall-Holberg sig til at indføre varmebehandling i Danmark. Fra den 1. oktober 85 skal alt faktormedicin være varmebehandlet. Den største danske producent af faktormedicin var Nordisk Gentofte, der i dag hedder Novo Nordisk. Hvordan kan det være, at man i udlandet var længere fremme med varmebehandling, end man var her i landet? Jeg tror ikke, det er rigtigt at sige, at man var længere fremme i udlandet. Der var måske et enkelt firma, som var nogle måneder foran os. Men det, jeg kan ikke kommentere, hvorfor det var sådan, men jeg kan kun sige, at i selv samme øjeblik, vi blev klar over, at der var et problem, der skulle gøres noget ved det, så begyndte vi. Men hvis man nu for eksempel ser på Sverige, så indførte de varmebehandling i februar 85, ikke? Det er jo stort set et år før Danmark. Kan jeg ikke huske, må jeg indrømme. Det kan have noget med noget andet at gøre, at man kan altså have ønsket en varmebehandling gennemført, baseret på et minimum af undersøgelser. Her i Danmark skal man jo, for at få et præparat godkendt til brug i mennesker, skal man jo indsende en utrolig masse data, som under alle omstændigheder skal samles sammen, før man får lov. Men du vil ikke mene, at svenskerne ligner os så meget, som man kunne tro, at de havde samme krav der? Jeg tror, det er to helt forskellige beslutninger, vi taler om. Men det, man jo føler, eller folk siger, når vi snakker med bløderne, det er, at kunne man ikke lade før have gået i gang med den her varmebehandling, så havde man måske reddet nogle af dem. Altså, vi mener, vi gik i gang i selv samme øjeblik, vi havde en mistanke om, der var noget at gøre. Og om så vi måske har valgt en vej at gå, som tog lidt længere tid, end den svenskerne tog, det ved jeg ikke. Det vil jeg ikke kigge dem i bøgerne. Er det din vurdering, at man kunne have indført varmebehandling i Danmark tidligere, end man gjorde? Det er min vurdering, at man godt kunne, fordi det ville have været teknisk muligt, og jeg er også sikker på, at producenterne ville kunne have markedsført et varmebehandlet produkt tidligere. Men dels var man noget tilbageholdende i Danmark, fordi man ikke havde set nogen tilfælde af smitte, og fordi man i de undersøgelser af bloddonorer, man havde lavet tidligere, havde man ikke fundet smittede donorer. Og derfor indtog man den holdning, at man kunne vente og se. Men det er ikke det samme som, at det ikke teknisk kunne lade sig gøre. Hvordan klarer du i dag at leve med at være HIV-positiv? Jeg synes, jeg er blevet helt god til det efterhånden. Jeg er meget mere afklaret om det nu, end jeg har været. Altså, jeg kender nogle stykker efterhånden, som er døde af AIDS, og ligesom, de har ikke klaret det, men så er jeg sgu nødt til at klare det, ikke? For dem. Altså, der er nogen, der skal overleve, ikke? Og det, jeg håber og tror helt sikkert på, at jeg er en af dem. Udover kravet om at få blødermedicinen varmebehandlet, havde bløderne også fremsat ønsker om, at donorblodet skulle screenes, altså testes for HIV-smitte, før det blev brugt til faktormedicin. Dette ville have været en yderligere sikring, en sikring, man allerede havde indført i blandt andet Sverige og Vesttyskland. Dette ønske om både varmebehandling og screening kunne bløderne ikke komme igennem med over for Britta Schall-Holberg. Både ministeren og Sundhedsstyrelsen mente, det ville være alt for dyrt at indføre screening. Men i efteråret 85 sker der noget, der totalt ændrer situationen. Det kommer frem i pressen, at tre sygehuspatienter i forbindelse med en operation har fået blodtransfusion fra en donor, der er HIV-smittet. Denne oplysning har Sundhedsstyrelsen ligget inde med i mere end et år, uden at advare nogen.
Indrigsminister Britta Schall Holberg har besluttet, at der så hurtigt som muligt skal gennemføres en undersøgelse af alt donorblod. Hendes beslutning er taget efter, at hun har fået en redegørelse fra Sundhedsstyrelsen om risikoen for, at AIDS kan overføres fra bloddonorer. Jeg kan ikke have, at mennesker rundt omkring er nervøse for, om det blod, de får, nu er også af en sådan kvalitet, som det skal være. Og det kan vi ganske simpelt ikke have, men så kan man altså sige fra Sundhedsstyrelsens side, at risikoen er meget lille. Men det er jo ikke særlig morsomt, hvis det er en selv. Britta Schall Holbergs beslutning bliver, at alt blod nu skal screenes fra den 1. januar 1986, så blødernes faktormedicin nu er både screenet og varmebehandlet. Men det sker altså først 2 år efter, at de første advarsler lød fra udlandet. Bløderbehandlingen var noget marginalt, noget perifert, noget som kun kunne have begrænset offentlig interesse, og det tror jeg i høj grad, at myndighederne og de politisk ansvarlige var bevidste om, at man behøvede ikke at handle så hurtigt, i hvert fald ud fra nogle politiske hensyn. Det kunne ikke passe, vel? Altså, det er altid naboen, der rammer, ikke? Det er sgu aldrig en selv. Og lige pludselig så var det mig. Og det tog et stykke tid, før jeg fandt ud af at forholde mig til det. Også sådan med omverdenen, hvad de tænkte, ikke? Fordi på det tidspunkt, der AIDS, det var simpelthen lige med, at man døde af det, ikke? Og den første pige, jeg var sammen med, eller jeg kom sammen med efter det, hun, efter vi havde været i seng sammen første gang, der jeg havde fortalt hende alt om at jeg var HIV-positiv og hvad det indebar og sådan noget. Men da vi så havde været i seng sammen første gang, der var hun så hjemme og fortalte hendes far og mor det, at jeg var HIV-positiv, at vi havde været i seng sammen. Så da jeg så skulle ud og besøge hende et stykke tid efter, så stod hendes far der med jakkevær over armen og sagde, at jeg behøvede ikke at vise mig det her mere. Jeg græd som piske, der er cykel hjem derudefra. Blødersygdommen rammer som bekendt kun mænd. Men der eksisterer i gruppen af de 90 HIV-smittede 2 kvinder, som er blevet smittet af deres mænd. Den ene er Karina. Hun boede i flere år sammen med sin ven Per, der var bløder. Ja, så bliver Per syg. Hvor han er i 3 år, næsten 3 år, ryger jeg ud af en af sygehuset, og det var han så til sidst dør. Hvordan klarede du det med, at du selv var smittet samtidig? I den tid, hvor Per levede, der har jeg ikke spekuleret så meget over det, fordi jeg havde jo ham at tænke på, at han var syg og sådan noget. Men efter han døde, der kommer man pludselig til at gå og tænke på sig selv, og at man egentlig også selv kan gå hen og blive syg. Og jeg havde en periode, hvor jeg ikke havde det så godt, fordi når man kommer til at tænke på sig selv, så man kan godt blive lidt noget mere svag og sådan, fordi man ikke har det godt psykisk. For at hjælpe de HIV-smittede blødere og deres familier, har Bløderforeningen stillet læge, socialrådgiver og psykolog til rådighed for dem i projektet Blødere og AIDS. Den måde bløderne har fået at vide, at de HIV-smittede, hvordan er den? Kan man sige noget om det? Ja, det kan man godt sige noget om, fordi den var mildest talt elendig. Altså, jeg synes, altså når jeg sådan tænker tilbage på det forløb, så er der næsten begået alle de fejl, man overhovedet kunne i forbindelse med at give et menneske en besked af den karakter. Kan du give nogle eksempler på det? Ja, altså, der er eksempler på, at bløderne på et meget forsinket tidspunkt og på en helt tilfældig måde, uden omtanke for deres umiddelbare omstændigheder, har fået at vide, at de er blevet smittet. Vi har eksempler på en ældre bløder, som vidste uendelig lidt om HIV, er blevet ringet op en dag i sit hjem og fået beskeden uden nogen yderligere tilbud om noget. Og den mand har senere fortalt, at han var fuldstændig i vildrede med, hvad han skulle stille op med den besked. For det første vidste han meget lidt om det. Det eneste, han vidste, det var, at det var noget, man skulle være bange for, og det var noget med AIDS at gøre.
Men hvilke konsekvenser det i øvrigt ville få, og hvordan han ligesom skulle forholde sig til det, fik han ingen som helst støtte til. Andre har ved en almindelig kontrolbesøg på hospitalet spurgt, om der kunne være nogen chance for, at de kunne være blevet smittet med HIV, hvorpå lægen sådan lidt tilfældigt, nonchalant, er gået hen og hævet en skuffe ud og sagt, jamen, jeg kan jo se, du er jo blevet undersøgt, du er skam HIV-smittet. Altså, den slags oplevelser er der i bunkevis af. Så en dag, at jeg var lige kommet hjem fra skole, sammen med en af mine kammerater. Min farmor, de havde lige fået sådan en ny, fin trykknaptelefon med højtaler på der. Så ringte telefonen så, og det var en uge siden, jeg var fyldt 15 på det tidspunkt. Og jeg går hen og tager telefonen og sætter højtaleren til. Og det er så en her læge fra Odense sygehus, der ringer og siger, ja, du er ved at være en stor dreng. Ja, det er man jo, når man lige er fyldt 15, så kan man jo lægge verden ned med en arm. Ja, fordi så havde han lige noget, jeg skulle fortælle videre til min far og mor, når de kom hjem fra arbejde. Nå ja, hvad det var? Ja, det var, at min prøve, den var altså positiv. Jeg var HTLV-3 positiv, det hed det på det tidspunkt, det er der nu, af HIV. Nå ja, men det skulle jeg nok sige videre. Jeg forstod ikke rigtigt, hvad det var, fordi det måtte være en fejl. Fordi nu havde jeg faktisk fået at vide to gange, at der ikke var noget. Nå, så kom min mor så hjem fra arbejde. Så fortalte jeg hende så, at hun røg op i en sky. Så ringte hun til Odense sygehus, hvad det var for noget. Jo, men der var sket en fejl, da de havde ringet og sagt, at jeg ikke var smittet. At prøven var altså positiv alligevel. Som tidligere beskrevet, beslutter indenrigsminister Britta Schall-Holberg, at alt blod og alle blodprodukter fra 1. januar 1986 både skal være screenet og varmebehandlet. I et brev til formanden for Danmarks Bløderforening beroliger Britta Schall-Holberg bløderne. Hun skriver: Det er mit håb, at de initiativer, der er sat i gang, vil fjerne blødernes frygt for de blodprodukter, der er et nødvendigt led i behandlingen af deres sygdom. I næsten to år, frem til november 1987, tror bløderne og de læger, der behandler dem, at faktormedicinen er sikret, som indenrigsministeren skriftligt havde lovet dem. Men det skulle vise sig, at virkeligheden var en helt anden. Efter 1. januar 86 har I da her på Rigshospitalet modtaget noget præparat, som ikke var dobbelttjekket. Ja, altså det har vi fundet ud af her for et par uger siden, at noget af det medicin, vi havde til at behandle bløderne med, ikke var fremstillet ud for noget plasma, hvor plasmaportionerne var undersøgt for etantistoffer. Var I informeret om det i forvejen? Nej, det vidste vi ikke noget om. Hvem har givet den dispensation? Det har Sundhedsstyrelsen. Der blev indført et krav fra 1. januar 86 om, at der skulle testes på blodet for AIDS, og det galt også, når man så skulle bruge blodet til fremstilling af blodprodukter. Men så var vi i den situation, at hvis vi var kommet med det krav, og altså havde indført det meget hurtigt, så havde vi risikeret at tømme markedet for faktorpræparater, og det kunne vi selvfølgelig ikke stå os ved, fordi vi var nødt til også at se på forsyningssituationen. Altså, jeg ved ikke, hvad Sundhedsstyrelsens baggrund er for at give dispensationen, men jeg kan da sige, at vi har ikke besvær med at få alt det faktorprodukter, vi skal bruge til at behandle bløderne med. Hvor skulle I så have fået det fra? Altså, man kan få alt det, man vil have fra udlandet. Jeg forstår ikke, hvordan Sundhedsstyrelsen har kunne træffe en så forkert faglig og moralsk beslutning. Da man fra 1. januar 86 indfører kravet om, at alt blødere medicin også skal screenes, ligger Nordisk Gentofte inde med et lager af gammel nedfrosen blodplasma. Fabrikken ringer til Sundhedsstyrelsen og beder om tilladelse til at anvende det gamle lager af nedfrosen blodplasma, uden at det bliver screenet. Sundhedsstyrelsen svarer Nordisk Gentofte: Sundhedsstyrelsen skal endvidere oplyse, at lager af blodplasma, indsamlet i den sidste del af 1985, kan anvendes til videre forarbejdning uden at være testet. Næste dag skriver Nordisk Gentofte tilbage til Sundhedsstyrelsen:
Vi forstår deres brev således, at der samtidig er givet dispensation for at anvende det plasma, som er tappet i 85. Det, der fra Sundhedsstyrelsens side var en dispensation til at anvende ikke-testet blod, som var indsamlet sidst i 85, udvider Nordisk Gentofte til at omfatte hele året 1985, uden at Sundhedsstyrelsen protesterer. Og det endelige resultat bliver, at Nordisk Gentofte i deres produktion anvender blodprodukter helt tilbage fra marts 1983, uden at det er testet. Man kan i dag spørge, hvorfor man ikke dengang fra Nordisk Gentoftes side lod blodplasmaet skrine i forbindelse med optøningen og produktionen af blødermedicinen. Ville det dengang have været teknisk muligt at tøge det frosne blod op og skrine det? Jeg tror det ikke, men det ville i hvert fald have været utrolig besværligt. Men du mener, at det var teknisk muligt at gøre det? Jeg tør ikke udtale mig. Man valgte i hvert fald ikke at gøre det. Der er ikke nogen teknisk begrænsning i at gøre det. Man kan altid sige, at resultatet kan være en anelse mere usikkert, men frem for ingen testninger at gøre, så er det helt klart bedre at gøre det på den måde. Hvad er din opfattelse af, hvad der er talt mest i den her sag? Jeg tror, man har skelnet meget til det økonomiske, altså en cost-benefit-analyse.